Det er første gang, at jeg skal stoppe et kæresteforhold, fordi der er ikke sket noget. Altså, der er ikke nogen, der har været utro. Der er ikke nogen, der har gjort noget galt. Det handler simpelthen bare om min psyke, og det er rigtig svært. Det er rigtig svært at skulle stoppe et parforhold, fordi at der er nogle ting i ens mentale tilstand, der har brug for hjælp. Og det er ikke sikkert, at man kan komme videre fra noget, man har oplevet, der har været traumatisk, før man måske lærer at være alene og prøver at... Jeg tror, det, som jeg har brug for, det er at sætte fokus på mig selv. Og kun mig selv. Og lige nu, der kommer jeg til at gå igennem, og går allerede igennem, at skulle rive hele min fortid op med en psykolog og en læge. Så det er så svært at have en kæreste derhjemme, der venter, som man skal give glæde og kærlighed til. Og jeg er så vred, fordi man kan altid sige til sig selv, hvis jeg ikke var indgået i et forhold til en af mine ekskærester, nu nævner jeg ikke nogen navn. Men hvis jeg ikke var indgået i det forhold, så havde jeg stadig været sammen med Frederik, og så havde vi ikke haft nogen problemer. Men fordi der er ligesom en, der har været der før ham, der har overtrådt nogle grænser og gjort nogle ting, så har det ligesom ødelagt det forhold, der faktisk var rigtig godt for mig. Og det er pisse nederen. Men Frederik, han går ikke fra mig og mit liv. Han er stadig min bedste ven, og vi bor stadig sammen.